Hej YouTube, det er DSIC 1, 2, 3, og i dag vil jeg vise noget af mit fyrværkeri. Jeg skal have mere den 28. Først har jeg Cannonballs og røgskyer. Jeg ved ikke lige helt, der er fra Jammer Fix, og så er der fra Aldi og til Hansen. Og så er der nogle røgskyer fra Aldi. Og så har jeg 3 stykker Galafontaine. Der er 15 gram krudt i. Jeg har 25 hektoliter med prop. Så har jeg 6 lysglimt. Og jeg havde 4, men jeg har testet en festhyl. Der er 4 gram i. Så har jeg 4 store romerlys. Og der er 11,12 gram i. Og så havde jeg også 4 små romerlys. Jeg har testet en, og de er også gode. Der er 2,9 gram i. Så havde jeg 12 faldskærmsraketter. Nu har jeg kun 4 tilbage. Den her. Og der er, jeg tror der var 5,7 gram i. Og så kommer vi til raketterne. Der er, jeg tror det er 17,52 gram. Og den vil jeg stærkt anbefale. De ser meget små ud, og der er lidt gram i, men det er simpelthen gode. De lyser op i grøn og rød. Jeg havde 4, og nu er der 3. De lyser op i grøn og rød, og jeg er virkelig stærkt anbefale dem. Ja. Og så har jeg et givet raketsortiment. Der er 4 i. Og der er ja, det kan jeg ikke se. Jo, der 49 gram i. Men de er rigtig gode. Jeg vil stærkt anbefale. Og så kommer vi her til. Der har jeg 4 happiness-fontænder. Der er 4 af. De er rigtig gode. Der er 5,6 gram i. En. Så har jeg nogle jordsol. De er alle sammen revet ud. Ja, jeg har i hvert fald 12 jordsol fra til Hansen. De er skide dårlige. Og så har jeg nogle jumping jacks. Der er nogle stykker. Der. Så har jeg 10 stykker store knasende kugler, også kaldt Cannonballs. Og i total nemvægt, der er 70, altså i alle. Jeg ved ikke lige helt, der er i en er der det står der ikke. Men der er i hvert fald 10 af dem. Så har jeg 4 Fontana Iconic. De er også det er på dem faktisk så meget om. Så har jeg 5 stykker små romerlys. 5 skud. Og så har jeg er der kæmpe Cannonballs. Jeg havde 5, men jeg har brugt en, og de er gode. Så har jeg lidt lys. Der er 12 af dem små. Så har jeg 5 store ledlys. Og så har jeg sådan nogle. Der var en til camping.
Så har jeg 4 af sådan nogle spinners. Jeg ved ikke, hvad det er. Der står Lotus Fireworks. Jeg ved ikke, hvad de hedder, men jeg har aldrig prøvet dem før. Og så er der 5 store ground stars. Ja. Og så er der 5 eller et stort heksyhildsortiment med 54 styk. Der er der 45 styk small heksyl og 5 styk medium og 4 styk large heksyl. Ja, så har jeg tror der var 12 små grounding stars. Ja, det var så alt mit fyrværkeri, jeg har her. Men jeg har noget mere nede oppe på loftet, og det laver jeg en video med om lidt. Ja. Hej hej.